med i bus 9A. 16 år. 16 år. 16 år. Sjælland, Rødovre. Fyn, Svendborg. Jylland, Aarhus. Jeg skal beskrive mig selv med 3 ord, og det er valgt at gøre med udadvendt, mærkelig og sjov. Nej, nu stopper det. Jeg skal beskrive mig selv. Det har jeg valgt at gøre med 3 ord. Anderledes, åben for nye ting og rar. Jeg skal også beskrive mig selv med 3 ord. Og jeg er lille og meget skør og smilende. Ja, Emilie, hun er en pige med rigtig mange gode sider. Men hun har også nogle knap så gode sider. Ja, hun er lidt slæsk, og så er hun trænerens fedterøv og lærerens kæledække. Hun er også ret flabet og ulækker, og så er hun utrolig frejnet, når solen skinner. Ja, og så er hun også en blondie, og så har hun en rigtig, rigtig grim sejrsdans. Ej, Emilie, hun er sgu en dejlig pige. Ja, Emilie, hun er fantastisk, og hun har en fantastisk personlighed. Og hun er altid glad og imødekommende og åben. Men hun har desværre en kæreste. Så drenge, hvis det er, så skal I vifte ham med pinden. Altså, Katrine, hun er en ener. Hun er meget anderledes. Det kan man for eksempel se på hendes pinke hår. Hun er sig selv, og der er fandme ikke nogen, der skal sige hende imod. Hun kommer altid med sin egen mening. Hun er altid i godt humør, og hun forstår altid at løfte ens humør, når man har allermest brug for det. Og så forstår hun på en eller anden måde altid at dumme sig foran andre mennesker. Ja. Og for resten, drenge, så er hun single. Emma May er vores allesammens lille lynkineser. Som selvfølgelig er fra Jylland. Hun er altid meget glad og smilende, og hun er altid i godt humør. May, hun er rigtig sød og rigtig flink, og hendes accent, den er rigtig nuttet. Og May, hun er en rigtig dejlig tøs, som vi selvfølgelig holder rigtig meget af.